Loppeforum.dk er et helt nyt koncept for dig, som elsker loppemarkeder. Åbn alle dage, mange nye spændende og fine varer. Hos Loppeforum kan du nemt både købe og sælge. Lej en stand, så klarer vi salget. Helt ny 1200 kvadratmeter butik i Odense. Parkering lige ved døren. Se mere på loppeforum.dk.